God dag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Telia Parken og vores pressemøde og præsentation af Niklas Bender, der som bekendt har skrevet kontrakt med FC København frem til årsskiftet, og havde sin første træning i dag, hvor vi jo heldigvis så en masse af jer derude. Lige lidt praktisk, inden vi sådan rigtig går i gang. Vi holder det her nu, og de interviews, der bliver, det bliver de spørgsmål, I stiller i det her form, altså hvor vi sidder ved podiet, og så er der nogle korte aftalte tv-interviews nede ved banen efterfølgende, hvor fotografer også lige kan låne Ståle og Niklas nogle minutter til lige at tage et par billeder nede ved siden af banen dernede. Således, klædt på til, hvad der skal foregå, så er det jer, der styrer showet herfra, og Ståle og Niklas er klar til at svare på, hvad I kan diske op med, så ræk hånden op, og så kommer der en mikrofon til jer, og I skal ikke være bange for, hvis man ikke nødvendigvis kan høre jer i højtalerne, så er lyden med alligevel til kameraerne bagved. Det er derfor, I skal vente på mikrofonen. Hvem vil ligge for? Jamen, Ståle Solbakken, helt ordnet, kan du sige, hvorfor har du lavet en kontrakt med Niklas Bender? Vi har haft en ongoing dialog i en del uker. Jeg snakker med Ivan, hans rådgiver, og Henrik Risom, hans rådgiver. Jeg snakker med Niklas selv. Vi har hatt møter bare vi to, hvor vi har kastet frem, jeg vet ikke om jeg skal si fordeler og ulemper, men hvorfor det kan bli godt, og Niklas har vært meget klar på at han meget gerne vil det her. Det er jo, og så er det sånn at de to skadene vi fikk gjorde at den her processen ble enda mer aktuell. Og så må vi være ærlig og si at Niklas er en toppangriper. Det samme er Doje, det samme er Piros, det samme er Santos. Mens Jonas Wind er en angriper som beveger sig mer mellom kedene. Og det har gjort at vi har også sett etter andre alternativer hele veien, nettopp fordi at det hadde måske vært det som hadde vært innertid for oss. Når det er sagt, så har vi aldri stoppet dialogen. Vi har snakket med hverandre kontinuerlig, nesten hver dag i de siste 2-3 ukene. Så vi visste jo hvor vi hadde hverandre. Og da vi først gikk for at det her skulle ske, så var jo det meste på plass, og det gikk hurtig. Så nå er det opp til Niklas å finne fram den fotballspilleren han er, eller har vært, eller kommer til å bli. Og jeg er helt klar på at han vil bli behandlet akkurat som alle de andre spillerne. Er Niklas den beste spilleren, så spiller han hver eneste gang. Og så må vi se hvor lang tid det tar å få han opp i den fysiske forfatningen, sånn at han kan vise det. Og han har akkurat de samme muligheter som alle de andre 22 spillerne. Og vil behandle akkurat likt som alle de andre 22 spillerne i en ren konkurransesituasjon. Og så tar vi inn derfra. Han har startet med to treninger nå. Sett godt ut. En trening alene med den fysiske treneren i går. Fått vært med litt possession. Sparke litt på mål i dag. Få følelsen. Får et spesialopplegg fram mot Viken. I Viken. Begynner sammen med de flere og flere av landsholdsdrengene. Kommer tilbake neste uke. Og så, hvis alt går godt, så kaster vi den inn i 45 minutter i en treningskamp neste uke, og så er vi i gang. Så tror du, hvad er det, Henne? Hvordan er det at komme tilbage til Danmark og FCK og spille? Ja, fantastisk. Det er kæmpestort for mig. Det er noget, jeg har glædet mig rigtig meget til i mange år. Og så har det jo altid været FCK, jeg gerne vil tilbage til. Så for mig, der er at det er en sublim mulighed, og jeg glæder mig enormt meget til at komme i gang. Niklas, for 10 år siden, jeg husker, du sagde, du havde den her drøm om at vende tilbage til FCK. Troede du, den var lidt død, da du sad oppe i Trondheim og ikke rigtig stillede ud, hvor også var kommet lidt over de 30?
Jeg kan sige, at jeg havde nogle rigtig gode år i Rosenborg. Jeg synes, det var en god beslutning for mig at tage det op. Vi vandt en masse succes sammen. De sidste måneder har selvfølgelig været ikke som jeg havde ønsket det. Og vidste ikke helt rigtigt, hvad som skulle ske. Jeg har hele tiden sagt, at jeg gerne vil spille i FCK, og har været i dialog med Ståle, hvor vi har haft rimelig ærlige snakke. At det lykkedes i sidste ende, vil jeg se som værende positivt, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise mig frem. Jeg glæder mig rigtig meget til at betræde græsset i parken, og så ellers bare frem mod det, tage det dag for dag. Ståle, du sagde jo for omkring 2 år siden, at du overhovedet ikke kunne bruge Niklas Bent, og han kunne ikke hjælpe holdet. Hvad er det, der konkret har ændret sig, og hvad er det, I har snakket om i de her 2 uger op til, hvor han blev hentet? Jamen, det handler jo lidt om, at da jeg siger, at og det er jo ærlig på, at alle fotballspillere, som har været ikke har spilt fotboll på 3-4 måneder, de bruger som regel længere tid til at komme tilbage, end de, som er matchfitte. Og vi var jo i en situation, hvor vi trængte spille sådan, så kommer det en landsholdspause nu, hvor han kan kutte nogle svinger, holdt jeg på at sige, og måske komme lidt hurtigere tilbage. Det handler selvfølgelig om det skadesituation, som opstod, og så handler det, må jeg være ærlig og sige, at den ydmygheten og de samtalene vi har haft og den sms-korrespondansen vi har haft over lang tid nu. Hvis han kan oppfylde halvparten av det han har lovet mig i de sms'ene, så blir det her riktig, riktig godt. Kan oppfylde det hele, så blir det fantastisk. Men vi har hatt noen gode snakker, vi har hatt noen ærlige snakker. Og så må jeg som træner også kikke på nogle omstillinger i holdet, fordi at nettopp at Niklas er en anden type end den vi først lette efter. Måske så er det nogle andre i holdet, som kan opfylde noe av de mer den hvad skal vi sige, lidt mere tilbaketrukne rollen av to forwards, eller vi må spille en litt annen formation, som vi har spilt før, måske med 4 centrale midtbanespillere, spille 4-2-2-2 med 2 på toppen i de kampene, i nogle kamper. Altså, vi har mange muligheder med de spillere vi har nu, så må jeg være mer innovativ og tenke de baner for at vi skal få utnytte spisskompetansen til Niklas og spisskompetansen til Holle. Men i første omgang nå, så handler det om at få den fysiske basen på plass. Altså, Niklas har jo trent med oss i perioder før. Det har vært uproblematisk, det har gått godt. Og jeg har sett den i verre form enn det han er nå, i noen av de oppholdene han har hatt tidligere. Og da har han jo vært der i forbindelse med landshold, så starter vi på et litt høyere nivå enn det vi måske hadde fryktet. Niklas, jeg kunne godt tænke mig at høre, du har sagt tidligere, at det ville være en kæmpe ære for dig at trække de hvide trøje igen. Men du ville også kunne gøre det, hvis du kunne bidrage med noget. Hvad kan du bidrage med nu? Du har trods alt ikke spillet siden april. Nej, det er jo heldigt, at jeg kun er 31 og har masser over i mig endnu. Jeg tror, at det jeg har sagt er, at for mig at komme tilbage til FCK, skulle det ikke på noget tidspunkt være en løsning, hvor jeg ikke var fysisk klar til at spille og kunne give holdet FCK noget som helst. I en alder 31 og været skadesfri nu i 2 år og haft to gode år, jamen så har jeg rigtig meget at bidrage med. Og jeg glæder mig rigtig meget til at vise det. Men lige nu for mig, der handler det om at tage det en dag ad gangen. Jeg holdt mig i form selv, men det er klart, at fodboldmæssigt, der er der nogle andre ting, som spiller ind. Så som Ståle han siger, i den her landsholdskampspause, som der er, jamen der er gode muligheder for at komme i rigtig, rigtig god form. Det er en 4 måneders kontrakt. Er forventningen fra dig, at det skal blive til mere, eller skal det udlands igen? Nej, det er ikke nogen hemmelighed, at jeg ønsker, at kontrakten skal forlænges, men det kræver også, at jeg beviser noget af de her 4 måneder.
aftalen har egentlig hele tiden lyd på, at det skulle være 4 måneder. Det har hele tiden været det, vi har snakket om. Og også det, som jeg følte på en eller anden måde var det rigtige, fordi så kunne jeg bevise mig selv over for Ståle, bevise mig selv over for mine medspillere, over for FCK. Men det er da ikke nogen hemmelighed, at jeg håber, at jeg gør det så godt, at jeg kan komme i betragtning til at skrive en længere kontrakt. Start på tiden i Rosenborg, du vant serien, du vant cupen. Kan du forstå at du plutselig ikke fikk spille, og hvordan føler du deg behandlet totalt sett i Rosenborg? Min tid i Rosenborg synes jeg har vært fantastisk. Vi har oppnået fantastiske resultater sammen. Jeg har haft noen gode trenere, haft noen gode medspillere. Vi har oppnået de ting som vi satte oss for mål, da det var jeg skrev under. Planen var derefter hele tiden, at jeg skulle videre. Så overordnet set, jamen, der har jeg haft det rigtig godt deroppe. Jeg har også haft et fantastisk forhold til fansene, så jeg har været glad for den tid, jeg har haft i Rosenborg. Niklas, du har scoret til EM, du har scoret til VM, du har scoret hat-trick i Champions League. Hvad motiverer dig ved at skulle spille Superliga nu, at skulle spille din første potentielle debut, det er en udkamp mod Hobro? Jamen, det glæder mig til meget. Som jeg har sagt så mange gange før, og gerne siger igen, det er, at det har altid været en drøm for mig at spille i FCK. Og med det, der medfører Superligaen. Så det er kun ting, jeg ser frem til. Men hvordan har egentlig 2019 vært for deg som personlig? Personligt har der selvfølgelig været både op- og nedtur. Men i sidste ende, så har det ført mig til, at jeg sidder her i dag og laver det her interview på den her pressekonference. Så for mig, så kan man sige, at de sidste 4 måneder har selvfølgelig været op og ned, men det har ført mig til den her situation. Så lige nu, der sidder jeg her som en meget glad mand. Hvad er succeskriteriet egentlig for de her 4 måneder? Hvad skal det blive til? Jamen, jeg talte sammen, at vi har 24 kampe nu. Vi har en enormt stærk trup, der er meget stærk kamp om angriberpladserne. Selvfølgelig er vi lidt svækket nu, fordi at der er kommet nogle skader, og det er også det, der har gjort, at jeg nok sidder her. Men succeskriteriet er jo selvfølgelig i så stor en klub, at vi får sejre, og vi lykkes som hold. Jeg er sikker på, at jeg personligt selv med opbakningen fra Ståle og mine medspillere har god mulighed for at lykkes. Så for mig så handler det egentlig om at tage det skridt for skridt og komme mere og mere ind i måden, som FCK spiller på, og som tingene skal gøres, og så bidrage så godt som muligt. I de 24 kampe, og så forhåbentligvis gør det så godt, at vi sidder her igen på et tidspunkt i januar. Niklas, havde du andre tilbud i løbet af vinduet her til sidst? Her til sidst var der nogle tilbud, men det var mere i starten af vinduet, at jeg takkede nej til økonomi og oversøsk. Kan du komme lidt mere ind på, hvad det var, der bød sig til? Nej, det kan jeg ikke rigtigt, men jeg kan fortælle dig, at jeg vil have noget sportsligt. For mig så handlede det om at få en sportslig udfordring, og føle, at jeg havde mere at vise og mere at give. Og den mulighed, jeg har fået nu, som sagt, sagde jeg også før, at der har været 3-4 måneder, der har været svære, været hektiske, men i sidste ende har det ført mig her, og nu er det op til mig selv. Var der noget konkret i det her FC Midtjylland ståhej? Nej. Per, gider du sende mikrofonen over på den anden side? Ja. Tak. Niklas, hvad har du lovet Ståle i dine sms'er? jeg tror, at det er mig og Ståle at snakke om, er sikkert meget det, som I andre kan gætte jer til. Men det, som vi har snakket om, det var mig og ham sammen, så jeg tror, at det bare bliver mellem os. Så får han endt der, ja.
Ståle, hvilke overvejelser har du og klubben gjort jer omkring at tage Niklas Bender ind? Ikke så meget det sportslige, men så også ja, personen af Niklas Bender, som vi ved. Ja, altså, der har været nogle episoder, og der var den her episode for et år siden og med en dom og sådan noget. Fylder det noget for jer, når I vælger en spiller? Ja, altså alt blir jo tatt i vurdering, men han har sonet, altså han som person har sonet sin straff for det han har gjort. Han er nå en fri mann. Vi tar alle vurderinger med, men Døye sa det meg i treffene. Han sa til meg at, og det er jo en spiller som spiller på samme posisjon, at alle fortjener en ny sjanse, og alle, og særlig en venn av huset, som, og det var ikke mine ord, det var Døye sine ord. Og jeg tror at det er sånn mange av oss føler, at jeg tror det er derfor det er så mange mennesker her, og det er at alle har jo et berettiget håp om at vi skal se en utgave av Niklas som mange av oss har sett med måske for sporadiske mellomrom i de siste årene. Så alt var oppe til vurdering, men til syvende og sist så handler det mer om den sportslige rammen, at hva tror vi at vi kan få ut av Niklas? Han har sonet sin straff på det private, og så må vi se hva vi kan klare sammen. Og det krever en fysisk fit Niklas, hvis han skal, og jeg tror måske han vet også at mine forwards jobber litt hårdere enn de fleste andre forwards, og det er Niklas gitt meg en forelesning. Han har fortalt meg hvordan han ser at våre forwards jobber, så da vil vi se om teori blir til praksis. Teorien var i hvert fall riktig god, den fotballfilosofiske teorien, den var riktig god, så han vet hva han skal, begge veier. Niklas, hvordan blir det å jobbe med Ståle, tror du, og hva tenker du om de krav han vil stille til deg? Jeg gleder meg riktig mye. Jeg tror at, eller jeg ved at Ståle er den helt riktige trener for meg. Jeg tror at de krav som han stiller, ikke bare til meg, men til alle spillerne, er noe der vil falle i virkelig god jord. Han vil kunne presse meg til å gjøre det siste og gi meg det som jeg måske har brug for. Jeg ved at selv om du føler at du måske har gjort det godt nok, jamen, så kunne du måske ha gjort mer. Og det er en ting jeg vekter riktig, riktig høyt. Og så har jeg jo haft mange gode venner der har spillet FCK, så jeg ved liksom hva jeg kan forvente. Men det er ikke noen tvil om at Ståle og hans hold kan få meg i en riktig god forfatning, en riktig, riktig god rolle. Så er det her, og så sender du lige mikrofonen frem, der sidder her foran. Nej, det er ikke mig. Du spørger er det mig nu, først? Du sender mikrofonen her. Okay. Ja. Må jeg køre? Du må okay, køre, ja. Tak. Hej Niklas, Radio 24/7. Velkommen tilbage. Jeg har ikke nogen sådan kritiske og negative spørgsmål, ligesom mange andre i det her rum, men jeg kunne vildt godt, altså ikke noget om din karriere, jeg kunne vildt godt tænke mig at høre dig sætte nogle ord på, hvordan det bliver for dig at snøre skoene, give en ny trøje og så træde ind på Søpavillonen. Ja, hvad? Nå, Søpavillonen. Ja. Nede ved Søerne, det er sådan en ny natklub. Ringer du til mig i går egentlig? Ja, det var mig. Var det dig, der ringede til ja, mig i går? Det kunne du godt. Hvem gav mig mit nummer? Det gjorde en, der ville hjælpe mig med at snakke med dig. Jamen, hvem var det? Det er min chef, Christoffer, ham kender du måske. Nå, okay. Men hvad tænker du, hvordan bliver det? Jamen, jeg er ikke så fokuseret på de spørgsmål, for jeg tror ikke, du kommer til at se det. Nå. Vi går videre. Ja. Niklas, du siger, du vælger FC København af sportslige grunde. Tænker du også, at det måske kan være en vej tilbage på landsholdet? I første omgang tager jeg det dag for dag, kamp for kamp. I første omgang så handler det om for mig at bevise, at jeg er berettiget til at være i FCK og spille for FCK. Hvad der så kommer ud over der, det er en vurdering, jeg må tage senere hen. Men jeg tror ikke, at der er nogen, der her er i tvivl om, at landsholdet betyder utrolig meget for mig. Men på nuværende tidspunkt, så af alt, hvad jeg tænker på FCK. Så har vi der, og hvis du gider række mikrofonen bagom, du.
Nu hører vi Ståle Solbakken sige, at du har afsonet din straf, og nu er det en ny begyndelse. Men du bliver unægtelig en rollemodel for mange af de unge spillere her i klubben, og også ikke mindst alle de unge fans. Hvad har du gjort der overvejelser i den forbindelse? Jamen, som du selv siger, på alle store missioner, der er bum på vejen. Jeg har afsonet min straf, som sagt. Og jeg glæder mig rigtig meget til at vise den person, jeg er på dansk jord og udadtil. Og selvfølgelig vil jeg prøve at træde i kraft så meget som muligt. Men jeg tager selvfølgelig også nogle forbehold for, at tingene her skal gå så nemt og så glat som overhovedet muligt. Og der ved jeg godt, hvad det kræver af mig. Jamen, det kan du næsten selv regne ud. Det kræver, at du leverer på banen først og fremmest. Og det gør du med din holdkammerat, og så handler det om at holde snuden fri. Så er der her. Gider du sende mikrofonen lige bag rækken bag ved dig? Rækken bag ved dig. Ja, værsgo. Det er til Niklas. Hvordan er det at komme tæt på din søn og din søns mor igen med det her skifte? Jamen, det er en ting, jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til. Det har været svært at være så lang tid væk fra mig. Det har været svært at bo i forskellige lande. At vi nu kan være i samme land og bruge en masse tid sammen, det er en kæmpe bonus, og også noget, som jeg kommer til at vægte rigtig, rigtig højt. Så havde vi rapporteren lige bagved. Ja, du var selv næsten kun et barn, da du startede din professionelle karriere. Tror du, det var for tidligt, du tog til udlandet? Det er faktisk et meget godt spørgsmål. Det kan altid diskuteres. For mig så virkede det rigtigt, og jeg var rigtig glad for det, for den beslutning, som jeg tog. Fik en masse fodbold lærdom, som jeg ikke følte jeg kunne have fået herhjemme på det tidspunkt. Så selvfølgelig kan du altid argumentere imod, men en 16-årig knæk skal tage afsted, men for mig var det rigtigt. Niklas, hvordan opplevde du processen med at du ikke fik være med i kamptropp, og du fik ikke træne med lagkammeratene dine? Og hvordan fik du den beskeden fra Honla? Som jeg sagde tidligere, så var jeg rigtig glad for min tid i Rosenborg. Og der er en masse, masse gode mennesker og en masse gode holdkammerater. De sidste 3-4 måneder, som jeg sagde, var svære, hvad der er blevet snakket om, og hvordan at situationen er endt, er egentlig ikke så vigtigt. Den har ført mig til, at jeg sidder her i dag, til et sted, jeg gerne vil være, og til et sted, som jeg har drømt om at være. Så som sagt, så lige nu er jeg egentlig bare en glad mand, og fokuserer ikke på det, som er sket, men fokuserer på det positive. Så er der her. Værsgo. Tak. Du har fået nummer 32. Det er et ret legendarisk nummer. Hvem har valgt det nummer? Har du selv haft indflydelse på det? Ja. Jeg blev præsenteret for en masse forskellige numre. Jeg kunne ikke få nummer 52, og nummer 32 var frit, og efter en snak sammen, så synes vi, at det skulle være det rigtige nummer. Jeg ved godt, at selvfølgelig er der en 32 i Peter Møller, og der er mange andre, der har båret det nummer, så det er et legendarisk nummer, så jeg håber, at jeg kan leve op til det. Det er et stort nummer at bære. Så var der her, og det over bagefter. Niklas, nu siger du selvfølgelig går efter en længere aftale. Sigter du også efter, at FC København skal være din sidste klub i karrieren? Kommer an på, hvor langt aftalen den bliver. som jeg sagde før, så længe at jeg føler, at jeg selv kan bidrage med noget sportsligt og være på det niveau, jeg skal, jamen, så søger jeg på nuværende tidspunkt en længere aftale med FCK efter de 4 måneder. Men jeg ved også godt, hvad det kræver af mig. Og hvad der så skal ske efter det, jamen det kan jeg ikke svare på nuværende tidspunkt. Fordi lige nu, der handler det ikke om så meget andet end FCK for mig. Niklas, herovre. Du udtalte, at det var godt for dig at komme til Rosenborg og komme op til Trondheim og være lidt væk.
Nu kommer du til København, til kæmpe cirkus. Se, hvor mange der er her. Det er helt exceptionelt. Der er mange til træning og sådan noget. Hvad er det for nogle strategier, du lægger dig for at håndtere det her pres, og hvad er det for en opbakning, du får for at kunne klare at være Danmarks fodboldrockstjerne? Altså, for at sige det lige ud, så har jeg været helt bevæget af den opbakning, jeg har fået fra danskerne. Jeg føler egentlig også, at opbakningen i FCK, selvom at jeg ikke har været et tema, har været til stede. For mig så handler det ikke om at fokusere på så meget omkring det, København kan give mig, men mere på det, som jeg kan give København. Og jeg tror, at ved at trække mig lidt væk og tage lidt klogere beslutninger omkring, hvor jeg er, og hvad jeg vil opnå, og hvad jeg vil give, jamen, så tror jeg, at de ting egentlig falder på plads ret nemt af sig selv. Som en anden journalist sagde, jeg har min søn, jeg har min fodbold, jeg har min kæreste, jeg har min familie. Det er ikke meget mere i livet, man behøver end det. Ja, Ståle, med skaderne til en døjer vind, så skulle I jo lidt hurtigt ud og rykke på transfermarkedet efter nye angriber. Er du tilfreds med, hvordan de angriber, du har hentet ind, og hvordan angrebssituationen ligesom er lige nu? Altså, ja, så det har jo været en meget, meget turbulent tid med det der straffesparkcirkuset, som var der mot Røde Stjerne, og så får vi Døye og Jonas Vind med to alvorlige skader, pang, pang, etter det, så skulle vi jo jobbe hurtigt. Santos kendte vi fra at vi havde været ganske langt på vej på at hente han sommeren før, så situationen nå tatt i betraktning hvor vi var etter, tre dager etter Røde Stjerne og foran Riga-kampene, så er jeg meget tilfreds. Og så skal jo det utmynte sig, ikke bare for Niklas, det gjelder jo for Santos, det gjelder for en Piros, det gjelder for måske en Fischer, som kan spille hengende angreper i nogle kamper, at man skal prestere. Men ut fra den situation vi var i, så er jeg meget tilfreds med at både Niklas sitter her, og at Santos går det meg i riktig retning. Og så med det antallet kamper vi skal spille, så er det meget vigtigt for os, at vi har en bredere stall og flere spillere end det vi havde da to dager efter Røde Stjerne. Da så det ikke for godt ut. Nå ser det meget, meget bedre ut, og jeg er ganske rolig på at vi går et spændende FCK-halvår i møte. Der var det, og så her bagefter. Ståle, kan du fortælle lidt mere om de sidste par dage i vinduet? Der var snak om en Anderlecht angriber også. Endte Niklas med at være jeres første prioritet, eller måtte de ligesom skifte over? Ja, så som jeg sagde, så er jeg og Niklas, vi har snakket sammen i tre uker. Jeg snakker med hans representanter kontinuerligt, så vi har hele tiden visst hvor vi vil ha, hvor vi har hverandre. I den ideelle verden, som jeg fortalte Niklas, som jeg fortalte hans representanter, så leter vi mer etter en som kunne spille mellom kedene. Men Niklas var hele tiden et alternativ. Hvis ikke, så hadde vi jo lukket de samtalene ned, og jeg hadde heller ikke sittet i bunkersen i kelleren her med Niklas på en fredag kveld da kona hadde lagd taco, så kørte jeg inn her og snakket med Niklas i stedet. Så, og det er jo en grunn til det, det er at vi ville vite mer om hverandre, om situationen, hvad vi forventer. Og det handler ikke om bare mine forventninger, det her, eller klubbens forventninger, det handler jo om Niklas sine forventninger. Altså hvis de hadde ikke samstemt i teorien, i hvert fall med det vi, med de vi, så hadde det jo ikke vært noe poeng å gå videre med det. Nå er det skjedd, og vi er fortrøstningsfulle at vi kan få til det her sammen. Vi kommer til å jobbe hårdt for det, og vi hadde jo aldri gått inn på eller vi visste jo vi vet jo hva som hvilket press det er på holdet vårt i den daglige, og det blir jo ikke mindre med Niklas sin ankomst, og det skal håndteres, og det tror jeg vi klarer fint. FCK-kulturen er meget, meget sterk, og Niklas har vært en del av det i
i mange landskamppauser hvor han har trent med oss. Så han starter jo på en måte ikke på en helt fresh en. Altså han vet hva han går til. Han kjenner huset, han kjenner mange av spillerne. Han kjenner noen av trenerne. Så der har han jo et forsprang i forhold til mange spillere som vi for eksempel har hentet fra den spanske sekundadivisjonen som både språk og omgivelser og klima og spillestil og moské er mer fremmed for. Ja, det er til Niklas. Du har skåret med Tottenham og spillet mange derbys i Nord-London. Hvad tænker du om at skulle spille et københavner derby, og var det helt udelukket, at du kunne have spillet i en anden dansk klub med FCK? Ja. Ja, på nuværende tidspunkt, så var det. Der var snak om det, men jeg var rimelig klar på, at hvis jeg skulle tilbage til Danmark, så var det FCK. Og med henblik på derby, sådan, jamen, det er jo en ting, jeg glæder mig rigtig meget til. Det er noget, jeg selv har siddet og set på tv og fulgt meget med i. Bare tiforerne, som bliver lavet af de forskellige fans og stemningen omkring det og opbygningen. Er helt exceptionel. Jeg har selv mange venner, som er på hver sin side. Så jeg ved, hvordan at det hele det foregår, selvom jeg ikke har været i Danmark i lang tid. Niklas, du sagde selv, at de sidste par måneder har været hårde og hektiske, og du måske mangler noget kampform. Sådan. Hvad har du gjort for at holde dig gang i den tid, der har været, hvor din fremtid var det, du vidste? Jamen, jeg har trænet med træner, og så har jeg cyklet. Jeg er blevet vældig glad for at cykle. Men ja, så har jeg spillet fodbold. Ikke på samme måde, som vi har gjort nu på græs med et hold, men jeg holdt mig i fysisk god form og i fysisk forfatning. Igen, ja, så mangler der jo det sidste skridt for skridt, som jeg sagde. Men forhåbentligvis så kan jeg spille på tirsdag. Det vil give os en ret god indikation om, hvorhen jeg står kampmæssigt. Så det glæder mig rigtig meget til. Og så ellers så tror jeg, at den måde, som jeg kender min krop på, jamen, så skal det nok gå hurtigt nok til, at jeg kan være aktuel. Niklas, hvor store muligheder åbner det her skifte, før vi kan se dig på landsholdet igen? Jamen, som jeg lige sagde før, jamen, så er mit eneste fokuspunkt lige nu, det er FCK. Jeg har tegnet en 4-måneders kontrakt, som jeg håber på at forlænge, og det er der mit fokus det ligger. Ikke på så meget andet. Niklas, jeg så en dokumentar i går med Flemming Toft, hvor han var på besøk hos deg etter første år i Rosenborg. Så sa du at det året hadde gjort deg nyforelsket i fotball. Hvordan har du jobbet med å holde motivasjonen din og hungeren din oppe nå i sommer? Hvis jeg forstår dig ret, så sagde du, at jeg var blevet nyforelsket i fodbold igen, ikke sandt? Ja, den er ikke forsvundet. Den er tværtimod blevet bedre. Som jeg sagde, så har jeg haft nogle rigtig, rigtig gode år. Det har været rigtig, rigtig positivt. De sidste måneder har været lidt mere svære, men jeg har hele tiden vidst, at jeg havde mere at give, så motivationsmæssigt og følelsesmæssigt, jamen der har jeg holdt mig selv ved lige for at kunne gå ind, når det var, at muligheden bød sig i den bedste forfatning som muligt. Ståle, kan du sætte os lidt ind i økonomien i den her aftale med Rosenborg? Betal noget for Niklas? Den holder vi mellom meg og Rosenborg, eller mellom oss og Rosenborg, det har vi ikke noen kommentar til. Det var en løsning som alle var meg tilfreds med, da det gikk riktig, riktig hurtig. Og det tyder jo på at fordi at samtalene hadde vært i gang i løpet av en 3-ukers periode, så visste vi alle forutsetningene på alle sider, så da det først skedde, og det her ble bestemt, så er det noe av de hurtigste forhandlingene som har skedd i verdenshistorien, tror jeg. Så det var tre parter som var meget tilfredse rett hurtig, og det er det jeg kan si om det. Så var det. Niklas, du kommer til å bli den største stjerne i Superligaen. Er du klar på det?
mediepres og den opmærksomhed, der også kommer til at følge med, at du spiller i FC København i forløb i 4 måneder? Jeg er godt klar, at det vil trække selvfølgelig en masse opmærksomhed. For mig så handler det mere om at være en del af et hold. Det handler om at være en del af en klub, og så prøve at lægge det andet på hylden. Det handler om for mig at levere kamp efter kamp og træning efter træning, og det er der mit fokuspunkt kommer til at ligge. Det kommer ikke til at ligge på at blive bygget op som værende alt muligt andet. For mig handler det om holdet, det handler om at indgå på lige fod med alle andre, og det handler om at lytte til min træner, og ikke mindst til Ståle. Ståle, jeg hører både dig og Niklas sige, at det her med forventning om, at det er en aftale, der skal forlænges. Jeg synes umiddelbart, det virker som et urimeligt pres at stille over for Niklas, han skal præstere på 4 måneder og ikke særlig mange kampe. Hvad er det for nogle tanker? Hvad er det, han skal levere for, at det her bliver en aftale, der bliver permanent? 30 mål og 28 assist. men seriøst, hvad er det for nogle ting, der han skal vurdere? Nej, altså poenget er, at FCK som klubb er det, som kommer først. Vi er i en situation, hvor jeg er meget glad for, at Niklas er en del af troppen nu. Vi tror, at han kan bidra, måske hurtigere end det vi først antog, mig på grund af landsholdspause, etc. Vi tror, at vi kan gøre det her til at blive en fruktbar samarbejde. Så er det jo en helt ny situation på mange måter 15. december. Hvad sker på transferfronten da? Det tror vi som klubb hadde egentlig tenkt at det skulle være et litt rolig transfervindu. Det har måske vært den villeste transfervindu ever, fordi at summene har kommet mye større. Vi fikk et uønsket skifte med Robert sent i transfervinduet. Vi fikk noen unge drenger inn som skulle gå inn og prestere fra dag 1. Og det har de klart. De har klart det under et stort press. Niklas har vært under et stort press hele livet. Jeg tror ikke han reflekterer så meget over det presset, som måske dere gør. Jeg tror han nå tænker, at han bare vil ud på den træningsbanen og tænke på det og blive en best mulig fodboldspiller igen. Så jeg tror presset er det. For at sige det sådan, jeg er mere bekymret for hvor hurtigt vi kan få han i form end det presset, som bliver lagt på han. Altså det er jeg ikke bekymret, fordi at er det en spiller i nyere dansk fotballhistorie, som har været under konstant press, både på og utenfor banen, selvforskyldt eller ikke, over lang tid, så er det han, som sitter ved siden af mig. Så det bekymrer mig ikke, og det bekymrer mig heller ikke, hvis nogen tror, at jeg eller klubben lægger et press på en med en kort kontrakt, for det har hele tiden været intentionen, 4 måneder, og det er det, vi har snakket om i de samtalene, vi har haft. Og så er det en ny situation, og da sætter vi os ned efter det, og så bruger vi ikke en kalori på det. Det er rigtig mange ting, som skal ske for den tid. Ståle? Ja. Hvem er det, du har forhørt dig om, når det gælder formen til Niklas, og hvad sa de? Nej, jeg har ikke forhørt mig noget. Jeg er eneste. Vi har ikke kontaktet Rosenborg og hørt om det ene eller det andre. Altså, den største kilden til det er han, som sitter ved siden af mig, som har forklart, hvad han har gjort en periode. Han har snakket med vår fysiske træner. Han blev fettmålt i går, og han kom bedre ud end de fleste af dere. Så han er på gang. Vi har 2 træninger. Det ser ikke ille ut i det hele tatt, men det store mennene er jo da det blir storbanespill, ikke sant? Og hvordan står den da i forhold til de kravene vi har. Men det viktigste nå er å ta det steg for steg, dag for dag, ikke gape over for meg. Og så er det riktig mange kamper. Altså det ville sikkert være enormt fokus på de første kampene, men de første kampene er måske de minst viktige for oss i forhold til Niklas, fordi at han skal jo ha en sjanse til å få vist hva han kan ut fra en forutsetning om at kroppen er noenlunde der den skal være, så vi ikke kaster oss ut på så for dypt vann. Vi har andre spillere også, som er klare. Vi tar siste spørsmål inden vi går til fedtmålingerne. Lige her, værsgo.
Det er til Niklas. Du har tidligere været kendt for en række eskapader i det københavnske natteliv. I hvilket omfang kom vi til at se dig i den rolle igen? Hvad der er sket, er sket. For mig så handler det om at se fremad. Og jeg tror ikke, at det skal være en bekymring, du behøver at rende rundt med. Godt. Tusind tak for besøget. Fotografer lukker jeg ud af døren herover, og så er I velkommen til at gå ned til banen. Så kommer jeg ned med Niklas og Ståle lige om lidt, og så tager vi et par billeder og laver et par tv-interviews. Tak.